Hej, det er Anders, jeg er på Facade.dk. Facade.dk, det finder jeg de anmeldelser, jeg har lavet, og alle de nyheder, jeg skriver. Vi kender alle sammen det fede program i Mac, hvor man kan tage et skærmbillede med CMD, Shift og 3. Så tager man et skrivebillede, et baggrundsbillede, og lægger den her på skærmen. Den tager 2, fordi jeg har 2 skærme til at slutte. Eller hvis du trykker på 4 i stedet for, så kan du vælge et område, hvor du tager et billede. Men de her billeder, dem vil du meget gerne sende til folk. Må man i hvert fald gå ud fra. Det er i hvert fald det, jeg bruger det til. Det er der her et nyt program kommer ind. Det hedder Clouds. Og når du har det åbent, så tilslutter du det her op. Når den så bliver... Nu skulle den gerne være tilsluttet. Når du så tager et skærmbillede, tager lige et skærmbillede af det her. Og så laver den en lille lyd og bliver blå. Det betyder, at den har uploadet det her billede til nettet. Hvis vi nu går ind i en browser. Så får man et URL, som automatisk bliver lagt ind i en clipboard. Og så ligger billedet på nettet. I ovenikøbet fuldt kvalitet. Men hvad hvis nu man gerne vil overføre en video? Jeg har i forvejen optaget en lille video hernede. Og hvor blev den af? Wow. Hej Rasmus, jeg vil lige vise dig. Den kan man selvfølgelig også trække op på ikonet. Så går der nogle sekunder. Og når den kommer med en lille lyd, så skulle den meget gerne være færdig. Og sådan fungerer det. Programmet er helt gratis, og du kan downloade det i App Store på linket nedenunder videoen her. Tak.